Velkommen til værkstedet. Den her gang handler det om boldpistoler. Den måde man tjekker på om slagboldfjeren den er for slap, det er at man trykker en skrue, f.eks. en skruetrækker ind, og så slipper igen. Slagbolden skal trækkes helt tilbage. Hvis den hænger med tungen nu i halsen, så er den for slap, og så skal slagboldfjeren skiftes. Det gøres ved at man skiller den af, trækker slagboldfjeren ud og i gummimuffen, og så sætter man nyt ind med i, og så sætter man i igen. Når det er tjekket, så tjekker man den anden del. Hvis man har problemer med, at den ikke vil gå helt tilbage i hakken om laderen, så skyldes det næsten altid, at stiften til aftrækkeren er skæv. Og det gør, at den er faktisk farlig at bruge. Fordi at den kan komme til at skyde af sig selv, plus at aftrækkeren bliver skæv indvendigt, plus slagstiften bliver ødelagt, plus huset bliver ødelagt indvendigt. Man kan sende ind til reparationen, skal nok gøre det. Der er nogen, der selv foretrækker at skifte aftrækkeren og stiften. Men så er det ikke altid, at de får rettet fejlen ind i huset. Så derfor er det vigtigt, at man får det gjort rigtigt. Og når man har skudt med boldpistolen, den bedste måde, man kan vedligeholde en boldpistol, det er, at man tager den her ud, lige tørrer den af med en våd klude, olievæg klude, og tørrer fjeren af med samme klude, og så sætter den ind igen. Man behøver ikke at sætte endestykket på, før man skal bruge den til næste gang.